Ja, ja, det er rigtigt. Ja, det er hvad der sker. Så kan jeg ikke huske, at jeg tror, at det er den hvide til sidst, faktisk, at der skal tages. Der står i forhold. Altså, der kan man ikke se skærmen. Altså, jeg er sat på fuld lys. Det nytter alligevel ikke noget. Hvor mange skal der? Ja, hvis du er der, så snart at den kommer ned. Yeah.